Præsentationsvideo af HK04-4100 til Darko fra M-Office. Justering af stolen. I venstre side bagerst sidder håndtaget til højdereguleringen. Hiv op i håndtaget, og du kan køre stolen op og ned. Forrest i venstre side sidder sædedybdereguleringen. Du hiver op i håndtaget og kan køre sædet frem og tilbage. Højderegulering af ryggen foretages ved håndtaget nederst på ryggen. Hiv ud i håndtaget med den ene hånd, og med den anden hånd kører du ryggen op og ned. Hårdhedsregulering af vippemodstanden sidder under sædet. Der sidder en drejemodstand. Drejer du den med uret, bliver vippet hårdere. Drejer du den mod uret, bliver vippet lettere. Stolen kan også låses. Grebet sidder i højre side, og når du hiver håndtaget frem mod sædekanten, bliver vippet låst. Under sædet sidder der en betjeningsvejledning, som du altid kan tage frem, hvis du har behov for det. Tak.